Velkommen ombord hos Primera Air. Deres komfort og sikkerhed er vigtige elementer i vores daglige arbejde. Og vi beder derfor om deres opmærksomhed, når vi nu gennemgår sikkerhedsprocedurerne ombord på vores Boeing 737-800. Deres håndbagage skal placeres i rummene ovenover dem, eller helt inde under sædet foran dem. Sidder de på flyets forreste række, eller ved nødudgangene i midten af flyet, skal al håndbagage placeres i rummene ovenover dem. Vær altid forsigtig, når de åbner lågerne, da tingene kan have forskubbet sig. På grund af risiko for påvirkning af flyets instrumenter, skal alt elektronisk udstyr være slukket under start og landing. Desuden skal elektronisk udstyr, der indeholder radiosendere eller modtagere, være slukket under hele flyvningen. Under start og landing skal deres stoleryg være i lodret position, bordet foran dem slået op og armlænene fældet ned. Endvidere skal der være frit udsyn fra alle flyets vinduer. Når skiltet i panelet over dem er tændt, skal de spænde sikkerhedsbæltet. Sikkerhedsbæltet kan justeres ved at trække i selve bæltet. Bæltet åbnes ved at løfte op i metalspændet. Vi anbefaler, at de holder bæltet fastspændt, lavt og ikke alt for løst. Flyet har 4 udgange, 2 forrest og 2 bagerst. Hver dør er udstyret med en evakueringsslisk, som pustes op, når dørene åbnes. Der findes også 4 nødudgange, som er placeret over vingerne. Alle udgange er tydeligt markeret med rødt. Sliskerne fra dørene kan også frigøres og bruges som flydeanordninger. Vær venlig at lokalisere den nødudgang, der er nærmest deres plads. I tilfælde af en nødsituation vil lysstriberne i gulvet vise dem vej til nødudgangene. Bemærk venligst, at den nærmeste nødudgang kan være placeret bag dem. Lufttrykket i kabinen er nøje kontrolleret. I tilfælde af et pludseligt trykfald bliver en iltmaske automatisk udløst fra panelet over dem. Træk masken nedad med et ryk, placer den over næse og mund ved hjælp af elastikken i begge sider og træk vejret normalt. Tag deres egen maske på, før de assisterer andre, der har brug for hjælp. Behold masken på, indtil de får anden besked. Rygning er ikke tilladt ombord, hvilket naturligvis også gælder for flyets toiletter. En redningsvest er placeret under hver stol. Træk vesten over hovedet. Spænd remmen foran og stram til. Pust først vesten op, når de forlader flyet. Det gøres ved at trække i det røde håndtag, eller ved at blæse i mundstykkerne, så frem den normale oppustning er utilstrækkelig. Lyset på vesten vil automatisk blive aktiveret ved kontakt med vand. Endvidere findes der redningsveste til børn under 2 år. For yderligere sikkerhedsinformation beder vi dem studere sikkerhedskortet, som er placeret i deres stolelomme foran dem. De er også meget velkommen til at kontakte en af os i kabinebesætningen, når vi går gennem flyet og kontrollerer, at alt er gjort klar til start. Vi vil gerne sige tak for deres opmærksomhed, og vi ønsker dem en god og behagelig rejse med Primera Air.